Rigtig hjertelig velkommen til den her lille optagelse omkring år 2024. Jeg har følt mig kaldet til at skulle fortælle lidt om det her år, vi går ind i, sådan rent energetisk, men selvfølgelig også numerologisk. Til dig, der ikke kender mig, så er mit navn Sheila Sommerberry. Jeg er masternumerolog, og jeg hjælper kvinder med transformationsprocesser gennem sessioner og forløb og uddannelser. Og det her, det er en video omkring 2024, hvor jeg kommer med mit bud på, hvad jeg ser omkring 2024, de temaer, det har med sig, og hvordan du på en eller anden måde kan forberede dig lidt på året, så du ved, hvad det handler om, og også sådan, hvordan det måske kommer til at udfolde sig for dig. Først og fremmest så vil jeg jo starte med at sige, at der er en global energi, så det vil sige, at vi har en energi sådan for hele verden. Og så har du selvfølgelig også en individuel energi i den, du er. Så man kører lidt på flere forskellige udfald. Altså, vi har jo ikke alle sammen det samme år, eller der sker det samme for os de samme år, eller det her år. Og det er jo fordi, at vi har forskellige prognoser, vi har forskellige måder, vi har forskellige skæbnerytmer, som vores liv udfaldes i. Så udover at vi har den her globale energi og den her 2024 energi, jamen, så har vi også vores egen rytme. Så det synes jeg er vigtigt lige at sige, fordi vi er jo forskellige, vi er jo individuelle mennesker, men det her er ligesom det, der er rundt omkring os, kan man sige, i forhold til det, som vi personligt har. Når jeg skal tale om 2024, så kigger jeg jo ind i det selvfølgelig både med mine clairvoyante evner og også selvfølgelig min viden inden for numerologi. Det første, jeg sådan vil tale om, når jeg kigger på 2024, det er jo den samlede energi for 2024. Den har flere nuancer med sig, men som du måske ved i forvejen, så er det et 8-år, vi er gået ind i. Og grunden til, at det er et 8-årigt år, jamen det er jo fordi, at hvis du tager 2024 og plusser alle tallene, altså 2 plus 0 plus 2 plus 4, så giver det 8. Og derfor har vi et 8-årigt år. Så det vil sige, at alle er under indflydelse af den her 8-årige periode. Og hvis du står i den sådan selv i din cyklus i en 8-årig periode, så er det virkelig smæk på de her temaer. Nogle de står i forskellige cykluser, så det vil sige, det kan være, at du står i 2 år, det kan være, at du står i 7 år, og så videre. Du er jo selvfølgelig stadigvæk influeret af den her energi, men du har som sagt din egen rytme. Og ja, det der er vigtigst at vide omkring det, er bare, at vi kører ligesom under det hele, men vi kan sagtens mærke det her tema, og mærke årsenergien alle sammen, uanset hvad vi selv står i. Så når man kigger på 2024, så er der 2 ting, som jeg vil starte med at nævne, og det er selvfølgelig det her med at finde ens passion og livsvej. Det er et tema, vi har været underlagt siden starten af 00'erne, hvor vi skiftede til år 2000. Så det handler virkelig om at komme ind til kernen og finde din passion. Alle mennesker er lige nu under en rejse ind til det, vi kalder 2032, hvor der kommer et større astrologisk skifte. Det har ligget sådan i kortene selvfølgelig i rigtig mange år, og det er det, vi bygger op til nu. Så det, du skal sådan forstå ud fra det her, det er, at det handler om at finde ind til sin passion og sin livsvej. Ikke bare for det gamle arbejdssystem, som vi har bygget, det her med, at vi har en form. Det her med, at vi har en familie, og så har vi måske 2 børn, og der er ikke alle, der har det, men det er sådan normerne, som man kan sige, velfærdssamfundet er bygget op omkring, som var noget, der fungerede engang for mange år siden, men som vi går væk fra nu. Og det gør vi med den her energi, der hedder 22. Det vil sige, at vi skal ind til os selv, vi skal ind til at finde ud af, hvad der virker for os. Vi kan ikke alle sammen være en del af det på samme måde, for det fungerer ikke sådan. Og der er mange af jer, som slet ikke fungerer i det system, vi har i dag.
Og nogle af jer fungerer fint i et job, men I savner stadigvæk det her med, jamen, hvad er det, min sjæl er her for? Jeg er ikke kun den jordiske del, jeg er også den åndelige del. Og hvis man lægger 8-tallet ned, så har det jo ligesom det her infinity-tegn, det vil sige uendelighedstegnet. Det går sådan her, og det er rigtig meget det, vi kommer til at arbejde med i 2024. Og det er også gammelt karma, vi skal slippe, så det er faktisk et rigtig stort karma-år, så der er mange, der vil møde måske kæmpe karma i forhold til deres navne, i forhold til hvem de er som mennesker og sjæle. Det er som sådan ikke noget, vi skal være bange for, men det betyder bare, at der er et kæmpe opbrud undervejs, og vi vil se det rigtig meget i det her år. Udover det, så handler det også om relationen til sig selv, og komme dybere ind på sig selv og andre mennesker. Altså det her med at leve i overfladen og have det her 8-4 job, hvis det ikke siger os noget. Så det her med at komme til at leve fra hele delen af os, også den energetiske del, det her med at leve fra intuitionen, det her med at gå med det, du mærker, der er sandt. Det kan selvfølgelig være en glidende overgang, men du vil helt sikkert, når du ser med her, så er jeg 100% sikker på, at du har 8-tallet et eller andet sted i dine navne, eller i din fødselsdagsdato osv. Så den her video er virkelig til dig, og vil på mange måder resonere i forhold til, hvad det her år det kommer til at handle om for dig. 24/6-energien, det er jo også det her med at lære at gå med sin egen energi, altså lære at være loyal over for sig selv, lære hvordan man kan udfolde sit liv på bedst mulig måde, så man også har et liv, der stemmer overens med ens egne værdier, men også med ens loyalitet over for ens selv. Det vil sige det her med, at der vil komme læringer i sådan noget som selvkærlighed, og det her med at huske dig selv i alt det her. Fordi at gå med sin passion og sin livsvej og mærke den, det handler virkelig om at komme ind og mærke en selv og tage de rigtige valg for en selv. Og her iblandt så også sådan hele vejen rundt, det er meget det her krop, sind og ånd, altså at vi når hele vejen rundt, at det ikke bare er nok at være en krop, vi skal også, vi skal længere ind i sindet, som de siger i rytteriet. Vi skal helt derind, hvor vi finder ud af, hvad der virkelig betyder noget, og det har vi alle potentialer for i år. Det er et meget dybt år, så det vil sige, at udover at der er mange karmiske læringer med, så skal vi virkelig gennem nogle processer, der gør, at vi kommer ind og åbner vores hjerte. Fordi essensen på det her år, det hedder 16/7. Og når det her tal kommer, så er det virkelig for at opbryde med det gamle, det vil sige den her nedbrydende energi, hvor vi bygger op på ny. At tingene ligesom skal starte på en ny måde. Så det er altså ikke meget uvandt, for eksempel, at i sådan en karmisk periode af 8 år, at mange mennesker mærker det her opbrud, og mærker, at der er en masse ting, som ikke fungerer mere. Det har selvfølgelig måske været tema for mange generelt over det sidste stykke tid, men det her år, det siger mig noget om, at det bliver ekstra kraftfuldt, fordi vi har så mange 8-taller med, og vi har så meget karma med generelt, og fordi den måde kombinationerne står på, så handler det virkelig meget om at komme ind til os selv, og komme ind i hjertet og finde ud af, hvad der fungerer for os. Så det er et år, hvor vi skal ind og blive bedre til at forstå os selv. Vi skal blive bedre til sådan at kommunikere ud, hvad det er, vi har behov for. Vi skal frem i lyset og vise dem, vi i virkeligheden er. Jeg har sådan en følelse af, at det er lidt som at tage masken af og starte på ny. Alt det, man har tillært sig, alt det, som man har måske levet efter, som har føltes som en sandhed for en nu, det er måske ikke sandt mere. Så der er sådan en proces i gang i hele det her år, hvor den vil spidse til fra omkring august måned. Og måske i forvejen er du en, der altid mærker, at omkring august, så skifter energien,
Og her kan der godt komme ekstra læringer på helt ind til december måned. Det er ligesom den sidste del af året, der ligesom er ekstra opbrydende, kan man sige. Det handler selvfølgelig også om, hvor du står i dine skæbnerytmer i forhold til det, og hvor mange energier og hvor mange læringer du har med dig. Udover det, så er det jo også, 8-tallet står jo også for fred og kærlighed, så det der er hele ideen bag at komme ind og se på sin uforløste karma, komme ind og se på det, der ikke virker, komme ind og se på alt det modstand, de udfordringer, man møder. Hvis vi ser på det med kærlige øjne, og siger tak for den læring, vi får, selvom det måske ikke er det, vi havde ønsket os, eller det måske er en svær periode, vi står i, så kommer det altid med noget til os. Det vil sige, at der er altid en grund til, at vi møder noget i vores liv. Det kan være, at vi skal møde det her, for det kommer op og endelig skal slippe, eller er det noget, vi skal ind og kigge dybere på. Jeg plejer altid at sige, at det her med, at når vi får udfordringer, og når vi møder noget i vores liv, der er svært, så er det faktisk en god idé at takke for det, selvom det ikke er en rar ting lige når man står i det, men det er faktisk udvikling, der ligger til os. Det er energien, der viser os. Det her, det ligger til dig, hvis du har lyst til at tage næste step, og vi kan ikke være her som de mennesker og energetiske sjæle, vi er, uden at udvikle os. Det er simpelthen fuldstændig umuligt. Tiden er ikke som den var før i tiden, hvor processerne var meget længere, og vi var ikke igennem større udviklinger som sådan. Selvfølgelig har vi altid udviklet os, men der har ligesom, jeg får det vist som om, at det har været sådan meget længere imellem. Selvfølgelig er der altid mennesker, der skal lære noget. Vi har altid vores karma med os. Men det er som om, at det er blevet mere intenst de seneste år. Og der er mange ting, vi skal gøre opbrud med. Så hvis du føler, at det er ekstra intenst og har været det de sidste par år, så er det simpelthen, fordi det er det. Men det betyder også, at du har muligheden for at virkelig opgradere dig og virkelig lære noget. Og komme derhen i livet, hvor du ønsker at være. Og vi kan jo ikke komme derhen, uden at vi har taget den udvikling, som vi har haft behov for. Fordi der er altid en grund til, at vi ikke er der, hvor vi gerne vil være endnu, så er det, fordi der er noget, vi skal lære i form af at se på os selv. Det er ren selvudvikling. Det handler aldrig om, hvem der har fortjent det mest, eller hvis man er en god person osv. Det handler mere om at se ind i sig selv og mærke efter, jamen, hvad er det, der ligger her til mig, og hvordan kan jeg udfolde mig, og hvordan kan jeg gå videre. Det her med ikke sagt, at det ikke kan føles svært, og vi ikke kan stå i nogle potentielle roller. Der er mange roller, vi kan have med os i forhold til at gå gennem de her forandringsprocesser, de her transformationer. Det er også noget, jeg underviser i min forløb, det her med, at vi har forskellige processer, vi går igennem, og på den måde, jamen, så kan vi møde forskellige handlingsmønstre i os, som vi har med os. På den måde kan vi arbejde med det, og så kan vi slippe det, når vi kan se det. Så det her med, når der er noget, der kommer i modstand i dit liv, jamen, så er det faktisk en gave til at kigge på det, og gå ind i det, og så se, hvordan kan jeg måske ændre det her, eller hvordan kan jeg forvandle og transformere energien, så jeg på mange måder kommer derhen, hvor jeg ikke står i den her proces. Så det vigtigste er, at vi bliver oplyst omkring det, og vi er bevidste omkring det, fordi det er her, vi kan tage handling på tingene, og tage ansvar for vores eget liv, og stille og roligt gå vejen, og gå med det, hvad vi mærker. Så det er bestemt et år, hvor vi bliver kaldet ind til os selv, og ja, og det er en vigtig proces i vores selvkærlighedsrejse, som vi kommer til at gå ind i her i 2024. Udover det, så har jeg trukket lidt kort til jer. Jeg, som jo kender mig, ved, at jeg elsker også at bruge kort og læse energi ud fra det. Og her er selvfølgelig også et par budskaber til jer. Året, det
det byder jo rigtig meget på det her med, at uanset hvad det er, en jungle, vi forbinder os med, og hvad vi står i, får det her billede af, at man står inde i en tæt jungle, hvor man skal tage grenene væk, og virkelig blive ved med at have fokuset mod lyset, og se, hvor er det, jeg skal hen af. Det her med, at vi må ikke blive fuldstændig lost i den proces, vi står i. Der er altid ligesom lys forude, selvom om det kan se meget, meget sløret ud i de situationer, vi står i. Så for dig, der måske står i en forvandlingsproces lige nu, eller bare sådan generelt møder den her cyklus, når det er, at ja, der står noget nyt til os, jamen så er det helt normalt at have den her periode, hvor man ikke føler, man kan se noget, men ikke føler, man kommer nogen vegne. Men der er altid ligesom et lys forude, og det er aldrig en konstant situation, vi står i. Den er altid i bevægelse, uanset hvor tung den kan føles. Så det er en vigtig ting at huske på, når det er, vi går gennem det her år. Samtidig med, så handler det også rigtig meget om fællesskabet. Altså det her med, at når vi står i kriser i vores liv, eller møder kriser, eller vi møder modstand i vores liv, så vi kan møde alle år, men som jeg ved, vi specifikt vil komme ind i det her år, så er der et enormt kærligt fællesskab, man kan tappe ind i. Det vil sige det her med, at i det, at man måske søger hjælp hos andre, eller man åbner op og er åben omkring, hvordan man har det, jamen så åbner man op for et fællesskab, hvor man måske møder mennesker, der har det på præcis samme måde som en selv. Så det her med fællesskabet og ikke gå med det alene, det er virkelig også det, året byder på i år. Så jo bedre du kan være til at dele dine tanker, altså der er måske sådan lidt ikke en lov, men det her omkring, at jamen, jeg har det dårligt, så har jeg ikke lyst til at dele det. Jeg vil bare gerne dele de gode ting, eller når mine børn opfører sig pænt, og de her fine billeder på Instagram eller Facebook. Og det ved jeg godt, at sådan ved alle mennesker jo, at sådan er det aldrig 100%. Der er jo de her perioder, hvor børnene ikke vil afsted om morgenen i deres flyverdragter, de kaster med tingene, og jeg taler af erfaring. Så jeg vil sige, jeg har heller ikke en perfekt familie, jeg har ikke et perfekt barn, jeg har ikke et perfekt, hvad hedder det, et perfekt forhold. Der er altid ting, man kan arbejde med, og der er altid perioder. Og jo mere vi kan åbne op omkring det her, så kan det resonere hos andre, og så kan vi åbne op for hjertet og få den her enighedsfølelse i, at vi tilhører noget, og vi har alle sammen noget, vi arbejder med. Så det her med, at vi kan spejle os i hinanden, er enormt vigtigt for det her år, når lokummet brænder på, og du står og føler, alle andre kører det for, men det kører måske ikke for mig. Så det her med også at ture og dele omkring det, det er enormt vigtigt for det her år, fordi det er virkelig det, der gør, at vi kommer igennem kriserne. Det er også det, der gør, at vi kan udvikle os, fordi det er ligesom fra et mere autentisk sted, når det hele det ikke er særlig godt, jamen så har man ikke overskud til måske at virke, som om det hele er så godt, og så bliver man, ja, man kan sige, kriser bliver man måske mere autentisk sig selv også. Det er her, hvor man i hvert fald kan se helt ind til kernen, kan man sige, at det tror jeg er enormt sundt, når vi er gennem kriser, og smide alle de der masker. Det er i hvert fald noget, man kan lære rigtig meget af. Udover det, så ser det også som om, at der igen det her med, at der er lys for enden af tunnelen, men der er enormt håb for verden. Det føles måske ikke sådan med den krig, alt det vi har. Men igen, så er der også nogle elementer af, at vi står sammen, og der er et håb forude, og der er en ny tid, der også begynder. Vi kan også blandt andet se det på vores kongehus, for eksempel. Den enorme kærlighed, der er fra folket til vores dronning, som nu går af, og den nye konge, der skal til. Altså, der er et kæmpe generationsskifte i gang, og den her proces, og det, der ligesom sker, det starter virkelig ud med en enorm kærlighed. Man kan mærke det helt ind i hjertet, og alle mennesker, som ligesom støtter dronningen i hendes valg. Så der er sådan en helt kærlighedsboble omkring os land i forhold til det her.
Så det er også den del, der ligesom kommer ud af, når de svære beslutninger tages, når en ny generation skal til. Så er der en enorm kærlighed blandt alle mennesker, og det er specielt noget, vi kan mærke under hele den her proces med dronningen og den nye konge, der skal træde til. Så det er også værd at tage med, selvom der er en masse svære ting, der skal ske, så er der jo enormt meget kærlighed og fællesskab omkring landet. Og det ser man også for eksempel, selvom der er krig, så er der rigtig mange, der er gode til at støtte og samle ind og have fokus på problemet og også turde tale om det i forhold til, at det ikke bliver gemt væk, at det måske ikke er særlig motiverende generelt at vide, at der er nogle mennesker, der har det dårligt. Men det vi kan gøre, det er at sende en tanke, vi kan støtte dem økonomisk, vi kan på mange måder gå ind og lave donationer osv. For mennesker, der er ramt et andet sted. Så der er altid i enhver sorg eller enhver forfærdelig situation noget, som vi kan gøre, og det er også tanken omkring, at der er rigtig mange mennesker, der prøver at gøre noget, og det er sådan set den største kærlighed, man kan give til den enhed, vi er en del af, fordi vi er alle sammen en unit. Altså, du er ikke bare dig selv, du er energetisk forbundet til tusindvis af mennesker over hele kloden. Vi er ikke bare os selv, selvom vi kan føle os ensomme, selvom vi kan føle, at der måske ikke er nogen, der forstår os, så er vi stadigvæk en del af et meget større system, end vi overhovedet kan forestille os, og måske sådan endda helt forstå. Men det er vi, så du er aldrig alene i forhold til det år, vi skal ind i. Og jeg ved også, at der er mange af jer, som har 8-tallet med af rent numerologisk. I kommer til at stå ud for nogle udfordringer, og her vil jeg også bare sige, at mange af jer med 26-8, 44-8 har muligheden for at gå ind og opgradere jeres energier, så det her 8 år, og den her 8 år, det her år, som er et 8 år, og et år, ikke påvirker jer så meget. Det er ikke sådan, at vi kan gå ind selvfølgelig og omskrive det hele, men det er også en bøn ud til, at jer, som har de her læringer med jer i jeres navne, I har altså muligheden for at gå ind og ændre det. Og det er jo det, der er så fantastisk ved numerologien, det er, at vi kan gå ind og opgradere vores system, så vi ikke kommer igennem de samme læringer på samme måde. Det vil sige, at vi har altid de læringer, vi skal have med os, men vi kan skrue op for dem. Og her er der så også muligheden for, jamen, hvis vi skruer ned for dem, så kan vi danse mere med flowet gennem det her år. Jeg trækker lige de sidste kort her i forhold til året, og mærker, at der var noget mere. Ja, så det er virkelig et år, hvor vi bliver kaldet til at give slip. Det er et år, hvor vi virkelig skal arbejde med vores tanker og mindset, og det her med at forblive positiv, selv om det virkelig, virkelig kan være en svær periode. Det er et år, hvor vi måske også gennem den her proces får muligheden for at komme i gang. Altså vi får muligheden for at komme op på sofaen og få gjort noget ved det, som der blokerer os. Det vi ikke er tilfreds med. Så det her, når vi møder noget i vores liv, så har vi jo muligheden for at ændre det. Og så det er også lidt den her omkring at træde ind i din egen styrke, altså virkelig forstå, hvad du er lavet af. Og der skal der nogle gange nogle forskellige processer til i vores liv, for at vi faktisk kommer derhen. Og som sagt, det er jo aldrig sjovt med det processen, men når det er over, så står vi med en fornyet styrke, og så kan vi måske se nogle ting ved os selv og vores egen styrke, og tænke, gud, det havde jeg ikke troet, jeg kunne, men det kan jeg faktisk. Så det er ikke altid en dårlig ting, det her med, og vi skal slet ikke frygte det her år, men det er bare nogle år, hvor der kommer mere læringer og mere karma med sig. Men det gør jo også, at vi får ryddet op i tingene, og vi bliver mere tilfredse med det liv, vi har. Og det er jo kun os selv, der kan ændre det.
Det er ligesom kun os selv, der kan tage den beslutning. Selvfølgelig kan vi aldrig vide, hvad der kommer udefra, men vi kan altid navigere i det, der kommer udefra. Du har altid valget til at navigere i det. Det er der ikke nogen andre, der bestemmer. Når du får noget præsenteret for dig, jamen, så er det også din mulighed for at tage et andet valg. Og det har du jo altid dit frie valg til. Og der ved jeg godt, at det kan være nemt, og det kender jeg selv til, at man føler, at man kan ikke se en løsning på noget, eller man kan ikke rigtig gøre noget ved det. Og der er jo nogle ting, vi ikke kan gøre noget ved, men vi kan altid gøre et eller andet. Og nogle gange, så skal vi ikke altid gøre så meget, så skal vi være i det, og finde ud af, hvad vi så skal. Så ja, jeg trækker også det sidste kort her, som faktisk har en fokusmeddelelse til jer på 2024. Og den handler om hjerteenergien, det handler om det her med at åbne op, men også det her med at stoppe med, og måske også altid gøre en masse og handle. Det her med, at når der er kriser, når tingene buldrer, og når verden brager dig ud af igen, så skab stilhed omkring dig. Og vær med dig, uden at du skal lytte til podcast, når du går en tur, eller når du er i toget, så skal du have earplugs i, eller altså det her med virkelig at ture og være i stilheden. Og den her ro for virkelig at finde ud af, jamen, hvem er jeg uden alt det her støj? Så det her med at ture og mærke sig selv, og ikke altid skulle handle på noget. Træk vejret ind nogle gange, og ja, og komme ud af tankerne og ned i kroppen. Der står mærker, se og hør det, der rører sig, og give plads til lydhørhed. Og du vil finde den fineste del i dig, der gerne vil til udtryk. Og det giver virkelig så god mening også i hele det, jeg har talt ind i. Så når alt buller og brager, så er et råd og en løsning til det her år i hvert fald at trække sig tilbage. Vær det modsatte. Find tilbage i dig, og ikke være en del af det. Sagt på den måde af, at der er mange måder, vi kan tage del i tingene. Vi kan sidde og kigge på fjernsynet hver dag, og kigge på krigen, og hvor forfærdeligt det er. Men vi kan også trække os for det og tage et valg omkring, jamen jeg gør noget ved for eksempel at støtte, eller jeg gør noget ved at dele en post omkring det, hvis det er vigtigt for os, eller jeg gør noget ved at donere mit tøj, og så trække os tilbage, og så ikke være i den der energi, at vi skal fikse det hele, og vi skal være der. Vi kan sende tanker og kærlighed til de mennesker, som står i den situation, og håb omkring, at situationen vil ændre sig til det bedre. Ja, jeg får lige kaldet til at skulle trække et sidste kort her. Kortet hedder Vær dit lys. Det her med at, som et fyrtegn, guider du andre mennesker med dit lys. Du guides af andres lys. Fyrmesteren dig skuer ud over livet. Du skuer efter punkter, efter lys, der kan tiltrække dig sin opmærksomhed. Du skuer efter et mål, efter et væsen, du kan lyse for, og et væsen, der kan lyse for dig. Et væsen, du kan vise vej, og et, der kan vise dig vej. Du er dit fyrtårn, du er dit lys, og du ses, når du er i dig. Stå fast på dig, på din plads, på dit sted i dig, i livet. Og når du ses, kommer tingene til dig. Menneskerne kommer, kærligheden kommer, ja, så kommer det, du ønsker. Vær dit fyrtårn, vær dit lys. Stå i dig og undlad at lede, søge i mørke efter noget eller nogen. Hav i stedet fokus på at være dig. At være det, du er, dit lys. For da vil det omkring dig se dig og vise sig for dig og søge dig. Fokus. Når du lader dig selv være i dig, mærker du, hvad du ønsker. Der vil livet åbne sig for dig. Det du ønsker kan komme til dig, for der sender du dine ønsker ud, som derpå kan besvares i livet, som vil give dig det, du virkelig ønsker. Hvis du derimod blot søger, kommer der ikke noget ønske eller nogen intention for dig, og du vil derfor ikke få svar for livet.
Vær dig, vær dit lys, og lad det lyse, og dine ønsker og bønner kan blive hørt og opfyldt. Og det er simpelthen sådan et smukt kort. Det er jo virkelig forbundet til sjælsenergien, det er forbundet til kronechakraen, og er faktisk rimelig meget en opsummering omkring alt det, jeg lige har siddet og sagt, før jeg træk det her kort. Så det handler virkelig om at komme ind i hjertet og forbinde os til sjælen det her år, fordi det er der, vi finder ud af, at vi ikke står alene, og det er der, vi kan komme igennem de ting, der repræsenterer sig for os. Med de her ord, så vil jeg stoppe den her video, og jeg håber, den resonerede hos dig, og jeg håber, at den gav dig en masse indsigt, eller i hvert fald anledning til at være mere dig, og skrue op for dit hjerte og din sjæl i den her periode og 2024. Kan du have det fantastisk, til vi ses igen. Hej hej.